Velkommen til den her uges Aktie med Friis, hvor vi prøver at kigge på store begivenheder, eller det, der bliver diskuteret i ugen, og prøver at se, om vi kan lære noget af det, og se måske, hvordan det peger en smule fremad. Som altid, meget velkommen til at stille spørgsmål i boksen indenunder, så skal jeg se, om jeg kan svare på det. Vi har fået det på stykker ind. Overskriften siger jo nok det hele, vi skulle nok have ventet til eftermiddag, men nu ligger det altså kl. 12 fredag, det her program, så sådan er det. Det er selvfølgelig jobrapporten, vi venter på. Og som altid, jamen, så er udsagnene, og det er nok den vigtigste jobrapport længe i år, og det er det lige indtil den næste kommer. Men der er lidt, der rider på den her jobrapport lige nu, ikke? Fordi det var den sidste jobrapport, der virkelig satte skub i en negativ korrektion sidste gang, og to, jamen altså, hvad vi får er USM, ISM Manufacturing, vi har fået den her ud, kinesiske økonomi, europæiske produktionstal, det er forbrugeren, der holder gang i økonomien, og dermed også har en arbejde, har en penge mellem hænderne. Lad os lade være med at gøre det til noget meget mere justifikeret, end det er det, så derfor er det selvfølgelig rigtig, rigtig væsentligt, den her jobrapport viser. Ikke? Vi har fået nogle dårlige jobtal op til, og vi har set reaktionen i markedet. Beskyttelsen op mod den her jobrapport, det er primært valutamarkedet, vi kan se det i USD igen. Jamen, der ser det ud som om, at man regner med, man beskytter sig og beder på en USD-svækkelse, og det er jo en svag jobrapport. Men det er jo bare fordi, vi har fået de her tal. Og husk den sidste, jamen der fandt vi jo sådan set ud af, at det var værlig, der skubbede den, og de her, de er så flyvske, de her tal, ikke? Men det, man skal kigge efter, det er måske ikke så meget talt. 160 cirka forventet i en ny jobskab, men måske mere, om vi kan se et bump nedad i arbejdsløsheden, altså de her 4,2. Sidste gang, der kom man på 4,3, så fik vi jo det her en halv procentpoint inden for en cykel, og dermed SARM-rulen, altså hvor man i recession. Så hold, jeg tror mere, at man vil kigge på, kan jeg sige, arbejdsløsheden, ikke? Som jeg tror, jeg sagde i min lærklubben dag, bliver det 4,4, altså tigger den opad, så lægger jeg mig under dynen, ikke? Så tror jeg sådan set, at vi får et ret sandsynligheden, og konsensus regner med 4,2, så et lille tik nedad, faktisk, på trods af, at der skabes job. En anden interessant ting, det er jo, at der er meget diskussion lige nu omkring den amerikanske forbruger, omkring det her jobmarked, og du ved, der er jo to skoler. Den ene, det er, hey, det er egentlig ganske fint. 160.000 job, det er egentlig midtcyklus, det passer fint, det er en blød landing. Og så er der alle dem, der kigger efter de små tegn under overfladen. Og det er jo klart, at når jobåbning falder, som de gjorde i den her uge, ADP skuffer. Og så selvfølgelig folks opfattelse af jobmarkedet lige nu. Og vi må bare sige, længe efter en periode, der er der mange amerikanere, du ved, der er bange for at miste deres arbejde, og tror, de har svært ved at finde et nyt arbejde. Går det så over i forbrugeren? Ja, der er jo også to skoler. Der er nogen, der siger, at når de bliver nervøse, så holder de op med at forbruge, og så siger, at den amerikanske forbruger har igennem historien altid vist, har en penge mellem hænder, så forbruger han. Men det er klart, at vi har jo set igennem detailregnskaberne, at du skal sådan set lokke dem ud af busken med nogle gode tilbud. Så altså, har det okay, men han skal lokkes ud af busken med gode tilbud, det vil sige dollar store skidt, Walmart godt, Costco godt, nogen der er gode til at få folk ind i forretningerne og få folk til at bruge pengene. Det kan stadigvæk lade sig gøre. Så altså, og hvad er min fornemmelse ind på den her jobrapport? Jamen, som jeg siger, det er jo simpelthen så svingende. Folk har beskyttet sig nedad. Den sidste var en outlier i svaghed, primært trukken af værlig, og noget af det kommer jo igen i den her jobrapport. Så jeg er egentlig ikke så nervøs, men jo ikke dertil. For vi har også lært, at aktiemarkedet er jo egentlig relativt simpelt endnu. Gode nyheder er gode nyheder, dårlige nyheder er dårlige nyheder. Og markedet er volatilt, markedet er på stikkerne, markedet har, kan jeg huske august, så langt hun kom, så har vi stadigvæk. Og derfor har vi jo også et volatilt marked, ikke? Og der får vi også sendt vores månedskrive ud, og vi sagde selvfølgelig, at jobrapporten skidt, så lad være med at læse videre fra nogle af de første linjer af. Den skriver, den har jo også en deadline, men den anden faktum er også, at jamen altså, generelt tror jeg, man skal blive i markedet, man har nogle kontanter på lommen, så tror jeg også godt, man kan vente på lidt bedre tilbud. Vi går bare ind i en periode nu, hvor vi må kunne forvente lidt større korrektioner, ikke? Og så er det altid rart at have lidt på lommen til at udnytte dem. Altså lad os lade være med at få det spørgsmål, som jeg fik stikket ud i hovedet, du ved, onsdag morgen efter den store aktiefald der. Jamen hvad, så skal vi købe, ikke? Altså det var 3% fald, ikke? Kunne være, at vi lige skulle se, om vi ikke kunne få lidt bedre tilbud rundt omkring. Fordi vi er i en periode, hvor vi er i
septemberhistorikken, vi kan tage det bullies, der leder ned nu, og det er bullshit, altså du ved, men de sidste 4 år har det september bare været rigtig, rigtig, rigtig skidt, så det er jo, hvad vi husker. Men det var sådan, historikken, det skyldes jo outlier, det skyldes jo 1929 og Lehman-krisen, når man tager dem ud, så er der sådan en rimelig okay historik i september. Men de sidste 4 år har været rigtig, rigtig skidt. Vi ved jo også, at i de mange år, der har det sådan været lidt efteråret, vi skal lidt ind, der skal vi ligesom korrigere os, indtil vi skal ind i september-rallyet, ikke? Så er der jo det her med Labor Day, hvor man siger, at det er amerikanerne, der kommer tilbage, og der lærer man, hvad de mener, og de mente ikke noget godt den første arbejdsdag efter deres sommerferie, ikke? Så det her kombineret, så har vi AI-traden, den er også gået sur i den her uge, ikke? To af de store drenge i skolegården, jamen de har været ude ligesom at sige det, som egentlig alle de siger, at pas nu på med at tro, at det kommer særlig hurtigt. Vi har haft Nvidia, vi havde Broadcom, ikke? Hvis vi skal tolke på AI, så kører det jo egentlig fint. Broadcom var jo primært deres cykliske chip, og det jo, kan man jo så tage der på den cykliske del af økonomien. Men AI, men det overrasker ikke mere, og derfor kan man ligesom sige, at vi ved jo også, at adoptionen af det her er stadigvæk relativt lav, ikke? Vi er i den begyndende fase af adoptionen af AI, og vi er så til bare i gang med at investere i infrastrukturen, og det er det, vi tolker det hele på. Men det ser ud som om, den er gået lidt sour, og så skal de jo rykke et sted hen, og det er, at så rykker man jo den her rotation, den fortsætter, men det kræver jo, at vi har en god fornemmelse for økonomien. Så hvis den ene er gået sur, altså det er lidt marked, og det vi skal rotere over til, det kræver gode økonomiske nøgletal, og vi kommer ind i en periode nu med blandede økonomiske nøgletal, jamen så har vi jo et sted, hvor markedet best case skal stå lidt i stampe, forventeligt vil få nogle ret store udsving, og det er måske der, man lige skal huske at have sin liste frem af de aktier, man egentlig gerne vil have, og altid gerne vil have, men også synes, de var lidt dyre, og så blive til bolden og få købt dem, men måske ikke synes, at det 3% fald er det, der ligesom, er det, der starter det, fordi vi uendelig er ikke en ting. Tredje ting, der er, når vi også skal holde øje med, og det skal vi lige så meget op i jobrapporten, men det er det her, vi kan se det er US yen, ikke? Nu er vi på vej mod 1,40-niveau. Jeg ved godt, vi er 1,43, men det var altså her, vi var nede. Det var hernede sidste gang, der startede, der var der den helt store anvejning i carry traden, og ja, alle kender jo den historie, men det smed markerne 6-7% ned. Det er jo klart, at nu skal der findes nyt niveau. Nu skal vi tro, at vi skal ned mod 1,30, men får vi en svag jobrapport, begynder de amerikanske renter at falde, øger vi forventningerne til 50 basispunkt kraftigt op, jamen så kan USD igen måske godt hedde 1,40, og så begynder traderne jo at sige, at kan nok hedde 1,30, og så kan vi jo få den næste runde af det her unwinding. Fordi jeg sidder med fornemmelsen, og det er vel egentlig også det, der var beskeden, det var, at da først panikken var stoppet, og den japanske centralbank, som jo så også har været ude nu og indikerer 2 rentehævninger i år, altså de satte foden på bremsen med at skulle hæve renterne, da markedet panikkede, men man er jo sådan set klar nok i spyttet, og hvis de amerikanske renter er på vej nedad, fordi at du ved, at vi skal ind i den her, at vi mener, at nu skal de altså løbe på lidt risk-emission, jamen så kan vi jo hurtigt få det her ned og få en ny unwinding, ikke? Og det har vi jo set, altså en unwinding, det er jo store fald, ikke, som er vidunderligt at udnytte, hvis man har lidt kontanter på lommen, ikke? Og vi siger bare lige, at nu er vi dernede, hvor panikken var stor sidste gang, og det er den jo så ikke, fordi det er et nyt niveau, men bryder den et eller andet 1,40, så er der mange, der snakker, er det så 1,30, ikke? Og så tror jeg, der starter en ny unwinding, ikke? Og igen, jobrapporten, amerikanske renters bevægelse på den der, er jo det, der er afgørende for det her, ikke? Så der rider meget på jobrapporten, ikke nødvendigvis, fordi at jeg tror, det fortæller os, om det er en blød eller en hård landing. Det er forventeligt en blød landing, men nøgletal bliver bare mere mixet i den kommende periode, som vi ser det lige nu. Og egentlig ikke så meget spørgsmål om det, at de bliver mixet, for det ved vi nok egentlig også godt. Det er vi jo i en afkølingsperiode, men det er jo mere det der med, hvor har markedet sat stregen for, hvornår de mener, det er en blød eller en hård landing. Ikke? Det er det, der er så svært lige nu. Så lidt penge på lommen, forvent noget volatilitet. Det bedste udtryk at sige, det er jo bare og hvad nu det hedder, have nogle penge på lommen til at udnytte det. Og det er jo det der med kontanter, de er forfærdelige, de giver ingen afkast. Nej, men de har en optionalitet, hvis der er noget, der falder. Og det er jo der, værdien ligger i, og den optionalitet er nok lidt mere værd lige nu, forventeligt med de markeder, vi kigger ind i de kommende måneder. Fedt. Jamen, jeg tror mere og mere, de begynder at smide 50-kortet. Altså, jeg bliver jo klogere i dag.
eller andet fortæller mig, at al deres kommunikation nu bejler på, at det er fokus på økonomien frem for inflationen. Ikke? Hvorfor ikke starte ordentligt? Men igen, positiv eller negativ aktiekursreaktion vil jo komme an på, har vi fået dårlige tal op til de 50%, så er det bare stor nervøsitet og Fed er bagefter. Har fået okay tal op til, at de alligevel smider 50% kortet, jamen, så er det jo noget af det, der måske kan redde afkastene lidt i en ellers volatil måned. Ikke? Så det er det her. En anden ting. Endelig, verden er normaliseret. Korte renter er lavere end lange renter. Det tog, jeg kan ikke huske hvor lang tid nu, 3 år, hvor vi har haft det her inversion, altså hvor de korte renter er højere end de lange renter, hvilket jo ikke giver mening. Men endelig brød den op og blev positiv. Den har længe lagt omkring 0. Hvad fortæller det os? Jamen det fortæller os, at vi var ind i et nyt regime. Okay, det vidste vi egentlig godt med rentesænkninger og Fed, der er styrende for den korte rente. Men det fortæller os jo også, at der ligger 5-6 trillioner ude i de her short money markets fund, som har rigt, og som er blevet fanget der, hvis de ikke har taget duration på, altså varighed. Det kan være i aktier, det kan være lange obligationer. Fordi det har været Fed at ligge for 5%. Hey, okay, aktiemarkedet er højere, men jeg har lagt og fået det fuldstændig risikofrit. Det er overnight money markets fund. Der er ingen rente, der er ingenting. Uanset hvad, så får jeg 5%. Ikke? Altså, hvis man er amerikaner, hvis man er europæer, skal man også lige kigge på valutakursen. Ikke? Men de er jo fanget nu, fordi nu begynder det at gå meget, meget hurtigere ned, end de troede, måske troede på renterne. Ikke? Om et år, så kan de måske få 3. Who knows? Og så er det lige pludselig ikke særlig godt afkast i forhold til inflationen, forventelig 2,5 måske der. Jeg er ikke sikker på, at vi kommer ned på 3, men lad os nu bare tage det eksempel. De er jo nødt til at gå ud og tage noget duration på. Og det var derfor, jeg begyndte at snakke om, at folk måske skulle kigge lidt på nogle dividendeaktier. Som regel ikke så cykliske. Og de bond proxies, ikke? Vi skal ud og have de her 4-5%. Vi skal ud og have noget afkast, fordi vi kan ikke længere ligge med de her rigtig mange penge. Det er ikke risikopenge alle sammen. Det her, det er jo, kan du sige, hvad der ellers lå i bankerne i gamle dage på pengemarkedets rente i en bank. Men noget af det skal jo ud og investeres, ikke? Og der ligger jo en massiv, og det er jo det, vi kalder, at der er mange penge på sidelinjen. Det er jo de her money markets fund, der længe har lagt og kunne trække rigtig gode renter. Det kan de ikke mere. Så det kan jo være et lille boost på aktiemarkedet. Men det er måske det, jeg får ud af inversion. Den anden del, det er jo, at folk kan godt lide ordet normalisering, men inversion har også nogle gange været der, hvor vi siger, vi snakker om, at recessionen er næsten sikker, når de korte renter de er højere end de lange renter, fordi det er helt forkert, og så på et tidspunkt skal Fed ned til at skære. Men rent faktisk, så kommer recessionerne jo først, når inversionen over, altså re-inversion, jeg ved faktisk ikke, hvad det hedder, ordet, at de korte renter bliver længere. Det er først derefter, den kommer. Så det er jo også et punkt, der er værd at diskuteres. Rotation. Jamen altså, når man ikke vil have AI, så skal vi jo have noget andet. Problemet er, at det, vi skal rotere over til, er sandsynligvis lidt mere cyklisk, og dermed også påkræver vi gode nøgletal, så kan vi jo ende i den situation, at markedslederne, altså AI-traden og teknologitraden, den virker ikke, men der er heller ikke nogen, der vil de andre steder hen, og det var lidt det, vi så i august. Det er også en af årsagerne til, at det er lidt svært at være investor lige nu. Så helt overordnet set, hvad er vores konklusion i det markedsoverblik, vi har sendt ud i dag? Jamen, jeg tror sådan set, stay invested. Altså, du ved, men har du lidt kontanter på lommen, så vent til, der er nogle altså, lidt større korrektioner i markedet med at gå ud og bruge dem. Ikke? Altså, vi går bare ind i en periode, hvor der er noget, der skal brydes, noget, der lang tid har været handlet, kommer ned og måske bliver mere rimeligt igen. Vi får sandsynligvis nogle større udsving generelt set i aktiemarkedet, man kan udnytte til at tage nogle lidt længere positioner med længere. Så tænker jeg, at vi ikke får samme billede som altid, at al optimismen igen kommer tilbage som minimum, når vi skal ind i et nyt år. Og i hvert fald med præsidentvalgkamp, der har vi jo en meget, meget god historik for, at når det er første år, så tager markedet som regel en positiv hat på, næsten uanset hvad udfaldet er. Så det er sådan det overordnede råd lige nu. Altså sådan sagt på den anden side, min nærklubben ligger tilbage, var jeg på 120.000, så fik vi korrektionen, der gik jeg ned på 60, nu tror jeg på 80 igen, og jeg kan godt vente lidt. Altså du ved, jeg skal lige se tingene ud her i det her. Det kan godt være, at vi ikke får en større korrektion, det kan godt være, at jobrapporten er god. Det kan godt være, at det her september, ikke? Men optionalitetsværdien i at sidde og vente lidt, det har jeg det egentlig fint med. Jeg er ikke sikker på, at jeg misser så meget derude. Ikke sikker på, at det gør noget, at jeg har lidt liggende, som ikke laver afkast, fordi det kan være, at værdien ligger i, at vi får lidt mere svingende marked, og i hvert fald nogle
Det kan godt være, at markedet er flat, men der bliver sandsynligvis nogle store flytninger inden for noget. Så kan vi prøve at gætte, hvad det er, men det siger, det tør jeg heller ikke lige nu, fordi jeg kan godt se, at vi er på vej ud af AI-traded og på vej over i small cap value, men det er jo cyklisk, så du ved, det kræver jo, at jeg tror, at markedet tager det rimelig roligt og er helt sikker på, og alle nøgletallene, de bare shiner. Det er heller ikke så ved, bredt diversificeret. Spil begge heste, mener jeg lige nu, hvor det er en dårligt råd, man ikke kan vælge, men du ved, når det er faktisk råd i den her verden, ikke? At når man ikke har visibiliteten, så er det sådan, man skal ligesom holde sig. Og så måske ens kontanter, hvis man har lidt der. Prøv at vende på lidt større korrektion, og lad være med at tro, at 3%, som altid har været den store nyhedshistorie, og bare årsagen til at skal ud og smide penge i markedet. Yes, jamen lad os prøve at kigge på nogle spørgsmål. Har HCA Cap ikke længere en aftale med Hydrak? Nej, det kan jeg bekræfte, det har vi ikke. Har du en holdning til Swiss Properties Invest? Holdning er nok så meget sagt. Det jeg har set, det er, at den handler under egenkapitalen i et ejendomsselskab. Så det vil sige, at du har aktiver minus gæld, trukket fra, og så handler man under det. Det kan jo gøre det interessant. Og så er det, jeg siger, at okay, Schweiz, det lyder vel egentlig meget interessant. Renterne er på vej nedad. Det bør for udlejningsejendomme være okay. Men og jeg har en holdning til den, nej, fordi et, vi starter lige med at tjekke ejendommene. Hvordan er de optaget? Hvordan er de bogført til værdi? Altså det vil jeg sgu gøre at gøre et rimelig stort arbejde på. Hvordan er de værdiansat? Hvilke renter er brugt til at værdiansat dem? Sagt på en anden måde. Fordi altså, hvis du har en udlejningsejendom, så 1% på renten kan jo svinge 30%. Ikke? Det er det første, jeg skal tjekke. Så skal jeg tjekke, hvordan gælden er. Og nu er de jo taget ind til kostpris, de her ejendomme, fordi de er relativt nye, så jeg tror ikke, der skal store værdireguleringer, så du ved, så skal jeg kigge lidt på, jamen, ejendommen lyder som en god idé, men man er nok også lige nødt til at prøve at sætte sig lidt ind i hver enkelt ejendom, og så når vi vel egentlig ud på, at jeg skulle nok bruge en 14 dages aften for rigtig for et lille selskab, og jeg kan handle omkring 100 aktier, tror jeg, om dagen, hvis jeg ikke skal gøre noget, så det vil tage mig en 7-8 år at bygge en portefølje op, der vil modsvare mit arbejde. Men nu prøver jeg bare at beskrive de her udfald her, som man skal sætte sig ind i, og derfor er det fint med børsnoterede ejendomsselskaber, men man skal nok have en ret stor position i dem, fordi man skal være rigtig inde i dem, fordi der er så mange fejlkilder, når vi skal vurdere om den her egenkapital. Og jeg tror, at egenkapitalrabatten lige er nu 20%. Det må man jo vurdere, om det er værd nok at risikere, uden at sætte sig ind i tingene, ikke? Voldsomt ind i tingene, ikke? Men følge selskabet. Så derfor har jeg ikke nogen holdning til det. Jeg kan godt forstå det. Schweiz, glemrende land, sikkerhed. Jeg vil også undskylde den sidste punkt, det er, at jeg skal sætte mig ind i boniteten på udlejeren. Ikke? Altså, du ved, prøv at have en idé omkring det. Det er meget arbejde for meget lidt. Potentielt gevinst i og med, at det handles. Hvis jeg ikke skal påvirke markedet, kan jeg få fat i et par 100 aktier om dagen. Ikke? Så derfor, men nu har du i hvert fald fået nogle idéer om, hvad du skal kigge efter, hvis du vil ind i den. Eller så kan man jo bare sige, at det egenkapitalen passer nok meget godt, så er der 20% rabat. Holdning til FOM Technologies, altså vi kan jo starte med at sige, at det er jo en aktie selvfølgelig, som for første gang længe har skuffet, og det bliver jo selvfølgelig straffet, når man er en mindre og mellemstor aktie. Så kan det ikke være længere. Så kan jeg kigge på, hvad den kommer ned på, hvad er den nuværende guidance. Det er sådan 3 gange sales. Det er faktisk meget rimeligt i forhold til sådan, hvad man kan sige, green tech generelt i den størrelse handler til. Det ligger der omkring. Så det er jo ikke helt forkert valuation. Så kan vi se på årsagen til, at de skuffer. Ser ud som om, at du ved, det er de her diecast, altså vi har altid vidst, at det har været solcelleproducenterne, der har trukket en del af deres vækst, ikke? Hvor meget, det har vi aldrig rigtig vidst. Men at de er presset af de kinesiske nu, og det sænker deres ordre på, måske indtil de får nogle nye teknologier ind, eller hvad, det er jo lidt bekymrende, fordi det her, det ved vi jo godt, at det er en trend, der fortsætter, og det indikerer de jo også med, at det er ind i anden halvår. Så du ved, hvornår stopper det egentlig op? Hvornår kan de få vækst ind igen?
Når vi kender det af årsagen, og ikke tror, at det stopper op, og det er de jo selv indikeret, som de selv siger i deres guidance, ikke, så er det selvfølgelig problematisk. Og det er vel også derfor, at der ikke rigtig har været noget recovery herfra, altså du ved, selvom den er fanden skarp, at det er jo fordi, at ja, vi kigger ind i en anden halvår, hvor selskabet i hvert fald selv indikerer, at der skal du ikke forvente at se nogle nye signaler fra dem. Og to, det der trækker ned, eller det de skal ud af, og måske eksponere sig et andet sted hen, jamen det er i hvert fald ikke noget, der stopper i overmorgen, at de kinesiske solcelleproducenter, de er rigtig presserende, ikke? Så det er jo det, man skal holde øje med. Kan man bevæge sig et andet sted hen? Kan man bevæge sig op og tænke, vi kunne, så man stadigvæk få noget salg til de her pressede europæiske og amerikanske solcelleproducenter? Er der andre dele dem, der laver nye materialer, der har brug for de her maskiner? Altså materialeforskning og materialeudvikling. Og det er der jo masser af andre steder. Nu har man bare lige ridt med på en bølge på solen. Muligvis skal man ud af det. Jeg er jo ikke klog nok. Jeg ved bare, at det ikke er over morgen, at de kinesiske, de er færdige med at presse. Og det er vel det største problem for aktierne. Det er jo, at på en eller anden måde skal man jo fortælle en historie, eller vise nogle tal, der viser, at man er ude af det her, og har eksponeret sig andre steder hen. Og i regnskabet kan man jo se, at de gør, at de laver nogle tiltag i den der retning. Men indrømmer jo så også, at der går noget tid, før man kan se det, ikke? Og det kan selvfølgelig holde aktien i et vist jerngreb ind til man kan se det. Så det, vi er jo nede i en størrelse, du ved, hvor gynger og karuseller er der jo altså ikke. Altså, du ved, enten så rammer man den, ikke? Men indtil man når en vis størrelse, jamen, så er man jo bare en svingende aktie. Sådan er det jo med små aktier. Man er et sted, hvor det teknologiske er ret væsentligt, men det er svært at vurdere udenfra som ekstern investor. Man kan prøve at kigge på valuation, hvor langt løber man foran, hvor mange gange betaler man for en omsætningskrone i forhold til andre sådan emerging, større nye teknologier. Der er det ikke helt forkert. Og det er jo egentlig her, man er. Altså, du ved, folk vil gerne have, at man kan sætte sig ned og kunne lave en DCF-analyse, sige nogenlunde, hvad sådan aktier skal koste, men vi er jo længere, lidt længere end private equity. Det indrømmer man. Private equity, det værdisætter man jo enten med 0 eller 6 gange pengene. Ikke? Og alt ind her midt imellem er jo egentlig sandsynlige scenarier altid. Og det de er længere der. Men der er jo kæmpe stor udfaldsrum på den størrelse af selskab. Fordi man er mere afhængig af, at det fortsætter i det, en har. Fordi man har jo ikke bygget gynger og karuseller op, når man er i den størrelse. Så det er jo bare det, man skal forstå som investor. Men sådan ud fra en, det vi i sidste ende kan sige, kan du få noget med på rejsen? Betaler du for meget for en omsætningskrone i forhold til de muligheder, der ligger, når man sådan snakker green tech og de driver, der ligger der? Nej, det gør man i realiteten ikke. Det betyder jo ikke, at det er rigtigt, men det er næsten det. Det er det første punkt, man har, og så har man jo de her store udfaldsrum. Ikke? Men man kan i hvert fald starte med at sørge for, at man ikke betaler for meget, og en omsætningskrone, så man godt ved, at folk hader, når det ikke er en indtjeningskrone, men en omsætningskrone betalt for dem. Sådan er det jo altså bare i den her type af selskaber. Og så udgangspunktet er ikke forkert. Det betyder ikke, at udfaldsrummet ikke stadigvæk er kæmpe store derfra. Men det, og det er det, man kan ligesom starte med at sørge for. Det ser egentlig okay ud. Kømmerne er selvfølgelig lidt, at problemerne ikke er et sted, hvor jeg ligesom siger, at det er ikke over i morgen. Så de skal muligvis flytte sig. Du ved, og det kan tage noget tid. Men det sidste gode punkt er jo, at det er et ret velkonsolideret selskab, altså pengekassen er god, ikke? Så man har tid til at flytte sig. Vil frasalget simpelthen være kursdrivende? Ja, det vil det nok. Vil det være, om du spørger, om det er kurstrækker, det øjeblik, de melder det fra, jamen, det kommer jo an på salgsprisen. Men vil det være kursdrivende? Ja, for du får et mere rent billede. Du får en mere ren aktie. Hvor meget kursdrivende det vil være, det vil jo være, at hvis markedet ikke allerede havde, på en eller anden måde taget den her historie til sig og prissat den. Og det har de jo. Fordi det er jo, man har sådan set prissat den nye ledelsesrejse med at effektivisere den her virksomhed allerede. Og der er frasalget simpelthen en del af det. Ikke? Det har de allerede rimelig prissat. Ikke? Og det er jo faktisk noget, de eksekverer relativt godt på trods af, at toplinjen er en lille smule presset af, at råvarepriserne er nede, og dermed også mineproducenterne producerer måske en lille smule mindre. Du ved, det er i hvert fald orderbogen, er ikke helt så rygende stærk, men de ligger og eksekverer på den der, og det synes jeg egentlig er prissat. Så på de spørgsmål om, vil det være kursdrivende, ja, det vil som regel være prisen afgørende, hvis du skal have det på enkeltdagen.
Det er mere den der med, når du får en ren virksomhed det næste års tid, som markedet kan begynde at prissætte på en anden måde. Der synes jeg bare allerede, vi er sådan rimelig, så om det bliver en voldsom kursdriver, nej, det tror jeg egentlig ikke, det gør. Der hvor vi ligesom skal have kursdriveren i FLS, om vi kan lide det eller ej, vi skal have råvarepriserne op igen. Altså, hvis vi begynder at få det, og minesektoren begynder at få det godt igen, så skal FLS nok. Og det tror jeg faktisk er den determinerende faktor, fordi vi er så godt priset ind, har så god en fornemmelse for den historie, og egentlig har købt sig ind i, at ledelsen er i gang med at gøre de her ting. Og det faktisk giver nogle rimelige resultater, selvom man kan sige, at toplinjen måske er lidt mere afdæmpet, end man kunne have håbet på, hvis det var sådan, at overvarecyklen eller Kinas økonomi ikke var gået i dørken, ikke, inden for byggesektoren. Så det vil ikke være det, jeg vil kigge efter. Jeg vil kigge efter råvarepriserne, og mine aktierne begynder at tage op. Ikke? Og det er jo ikke, fordi de begynder at bestille mere, nødvendigvis fra FLS, for der bliver ikke bygget nogen nye miner, men servicedelen vil sandsynligvis gå op, og det er jo servicedelen, der ligesom skal være drivende, ikke? Fordi at greenfield og brownfield minerne er jo stort set ikke eksisterende derude. Og grunden til, at jeg snakker råvarepriser, FLS er jo også inden for guld, så det er jo nok en god bund trods alt der, til de producenter af det der, men de andre er jo en smule presset, men jeg tror faktisk stadig, at de producerer relativt godt til. Dermed service vil ikke fint, du ser flest, jeg synes bare, det er rimelig priset ind. Råvaresektor, man tænker du på kort og mellemlang sigt, særligt metaller, har min interesse både for selve råvarer, men også for producenter af mine selskaber, som f.eks. Norsk Hydro. Ja, altså, vi snakkede om den millionærklubben, eller vi skød en video på den. Jamen, altså, du ved, jeg har købt for min første mineaktie, altså, du ved. Råvarepriserne på kort sigt, jamen de er jo fuldstændig cykliske, de er jo ikke noget med strukturelt at gøre, det ser jo ikke for godt ud. Altså der er jo ikke nogen, der tror på, at du ved, den kinesiske byggesektor skal boome. Man kan håbe, den bunder ud, og det er vel det, jeg ligger på, fordi så ligger den strukturelle case jo for vores energiforsyning og grønne efterspørgsel, især på kobberen, okay? Og ligger der ikke. Vi har en industriproduktion, som er rimelig hårdt ramt, som jo er den anden del, som også tager ret mange metaller. Ikke? Så hvis jeg skulle prøve at lave en 3 eller 6 måneder case, så tror jeg egentlig, den er svær. Altså, du ved, det vi prøver at ramme lige nu, den der inversion, hvor du kan sige, at det vækst, der har lagt fra Kina og industrien, som er nedadgående, det rammer ned og plateauer ud, samtidig med, at du får den strukturelle vækstcase fra vores energiforsyningsopbygning og alle andre ting, der kommer med. Måske får vi også lidt af byggesektoren med på lavere renter i resten af verden. Så det er sådan et inflection point, og derfor starter jeg bare med en ETF. Jeg er ikke ekspert her, så ved. Der er en, der er super simpel for mig, kobber, ikke? Altså fordi den passer bare ind i den grønne omstilling. Det indgår både i det, vi skal producere, og vores infrastruktur og net, ikke? Vi fik jo lige de her fantastiske tal, tror jeg, Bloomberg, med 360 milliarder US dollar, der er investeret i vores grids, ikke? Vi forventer så at vokse 30% i år og have en strukturel vækstrate på omkring plus 10 over de næste mange år. Alt er subsidieret via infrastruktur-agten, men faktisk kommer en masse penge fra de private, nøjagtigt det samme sker i Europa. Så hele det der enorme efterspørgsel. Så skal vi have koblet noget renewables på. Når det er vind, så kræver det rigtig meget. Og det er jo blandt andet også trukket af datacenter, som du ved forventeligt stiger fra 1,5% af Europas energiforsyning til 4, elbiler fra 0,5 til 3,5 eller sådan noget lignende, tror jeg, det er frem mod 2030, samtidig med, at vi sandsynligvis ikke bruger mindre andre ting, ikke? Altså, du ved. Så du ved, det er enormt store vækstdriver, der ligger ind der, ikke? Og på et eller andet tidspunkt, jamen, så får du jo bare, at det negative bidrag, som man har været vant til fra en faldende kinesisk, som ikke efterspørger noget som helst, vel, den flader ud, og så kommer den strukturelle case derinde, ikke? Og for mig, der er det bare kov, altså, du ved, jeg kan ikke huske, men jeg mener, det er Mac Moran, der har været den største. Det er sådan et eller andet i den tendens. Men jeg har som sagt bare købt ETF'en, men jeg vil købe, hvis jeg skulle have en mine aktie, køber jeg den med den største kendte depot af fremtidigt potentiale inden for Kovrik. Og det kan sagtens vise sig forkert, og det her det er jo det, alle de siger, men jeg har den. Og så den anden del, som jeg selvfølgelig også investerer ind i, og det hedder det jo lige tommer med kapitalmarkedsstat, ikke, over. Markedet synes der i hvert fald ikke om det fra starten, men den rettede sig der en lille smule, men hvis de kan holde deres mål, så tredobler de der i hvert fald deres indtjening frem mod 2030.
det har jeg det fint med at ligge i en aktie. Og Tommer er jo bare en modsatrettet. Altså, vil du have, jeg ved godt, at det er meget flaskepandsautomater osv., og recycling af plastik og sådan nogle ting, men de har jo også den her renewable division. Og den eneste måde, hvis vi ikke får bygget nogen mine ud i verden, og det er jo derfor, jeg er super bullish på den her strukturelle vækstfase, det er, at vi kan se, at der er ikke nogen brownfield, der er ikke nogen greenfield miner, det vil sige priserne, hvis den her efterspørgsel, vi endelig rammer den her inversion point, kan jo kun gå opad. Altså du ved, efterspørgselen er der, og der bliver ikke bygget noget nyt, og det tager simpelthen så lang tid at sætte det i, og investeringerne har ikke været der i lang tid. Så du ved, fra det øjeblik, det går op for folk, så er der 15 år før, der er en mine, der opererer ikke nærmest. Altså, sagt lidt. Og det betyder, at FLS får det jo også dejligt, jeg synes, det er rimelig presset ind i den, i at du ved, de kommer til at køre på 130% kapacitet, ikke? Og det betyder, at tingene går hele tiden i stykker, og så kan de stå der med deres servicedivision. Det synes jeg er presset ind i FLS. Så det er lidt mine tanker omkring det her. Og jeg er ikke mere, jeg har ikke større fantasi end alle mulige andre, end at det selvfølgelig er det kommer. Fordi det, som jeg tror på, det er udbygningen af vores energiforsyning, trukken af nogle kæmpe store makromæssige trends som AI, elbiler, og det, at vi har investeret i så mange år i den her. Og vi er der ingen vej udenom det, fordi hvis vi skal også lave den grønne omstilling, så sker der det, man kobler det på nettet, og så sker der jo det, at nettet bliver overbelastet, og så den vindpark, den får så ikke lov til at producere et par dage, indtil nettet ikke er overbelastet mere. Og det betyder jo, at værdien af den grønne energi, vi sætter op, den bliver lavere, fordi vi hele tiden ligger og korter dem af, fordi at energi ikke. Og det er igen, det er kov, så det er. Har du holdning til free trailer? Nope. Har DSV udvikling i fremtiden og nuværende DSV udvikling i fremtiden og nuværende prissætning? Ja. Yeah. Jamen altså, jeg synes den nuværende prissætning. Den ser relativt billig ud i min optik. Jeg sidder og kigger på den længe. Jeg tror på en eller anden måde, noget af det der prispres, de skal igennem, og den konkurrence, de skal igennem på nogle af deres kanaler der. Altså, det er jo sådan, det er. Bliver den langvej, det har den aldrig rigtig været. Så har man vel ramt af, at der, hvor man har lavet investeringerne, det er nede i et ret konfliktfyldt zone, men i fremtiden vil vi selvfølgelig se Mellemøsten og Europa via Bosporus Strædet på presset ret meget, eller ved, at der vil ligge ret stor vækst dernede, og dermed også de investeringer, der kommer ud. Og så har vi jo selvfølgelig prissætning. Det er jo altid et problem, fordi at vi har en lidt forøget gældsætning her, uden at du ved, at jeg skal male fanden på væggen eller sådan et eller andet. Men resultatet er jo ret væsentligt, når vi har en gearingseffekt. Ved, at hvis resultaterne er under pres, og man så har haft en rimelig gæld, jamen, altså man kan jo selv, hvis man kender sin gæld, det var ikke fordi gælden lige pludselig blev kraftigt forøget efter opkøbet, det var bare, at når indtjeningen bliver kommet under pres, så bliver gearingstallet ret højt. Og der ligger de jo lidt, og det vil jo altid ligge pres prisen, man er villig til at betale for en indtjeningskrone, fordi man har den risikofaktor. Og derfor er det i hvert fald noget, man lige skal holde øje med på DFDS, og dermed noget af det, der kan forklare den her. Hvis man så dermed får vendt forretningen rundt, jamen, så forsvinder den del, det kan du se jo ske andet. Så du går op igen, og man begynder at blive bekymret for de der ting. Ikke? Så hvis du tager de der ting ind i betragtning, så skal jeg jo ikke sidde og diskutere med markedsprissætning, men jeg synes jo, ud fra det, så har vi en rimelig billig prissætning, hvis man kan få eksekveret og komme igennem den her lidt svære periode. Men jeg kan også godt forklare prissætningen ud fra, at man er lidt, man er lidt gearet lige nu, fordi resultaterne begynder at synke samtidig med, at du ved, gælden bliver fastholdt på et lidt for højt niveau efter mange af opkøbene. Ikke? Og der er jo en frygt for, at du ved, hvad nu hvis vi er i en recession, hvad hvis indtjeningen falder endnu mere osv. Så du ved, det vil altid ramme den multiple, jeg vil gange på prissætning. Og derfor kan jeg godt forstå, at markedet handler den, men det betyder jo ikke, at der ikke nødvendigvis er en mulighed, hvis man får eksekveret og kommer ud af den situation. Så det er sådan mine tanker på den der. Jeg kan jo sådan set godt lide strukturelt, hvor de ligger henne. Jeg kan godt lide deres strukturelle forretning. Jeg kan godt lide prissætningen, men jeg kan også godt forstå, hvorfor den er kommet derned, resultaterne. Og det er ikke, jeg kan ikke vide, hvornår det vender, fordi det er jo konkurrencesituationen, der, du ved, hvor man har måttet ud og konkurrere for at bibeholde sin volumen, ikke, på nogle af de her ruter, ikke, der gør det her. Og det kan jeg ikke rigtig svare på, hvornår man bliver enig med sig selv om, at det nok ikke er nogen god idé konkurrenterne imellem.
Yes, jamen det tror jeg var det. Jamen må alle have en god weekend.